Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave 10 fodboldtricks, som du kan lære i den her video. Vi starter med et rainbow flip. Okay, så først så tager du din ben, klemmer du bolden imellem sådan lidt skævt, og så løber du den op med højre ben, højre eller venstre. Den fod du er, den løber du den op med. Så løber du den op, og så ved den anden, så gør du sådan der imens, så det ser sådan her ud. Og så, når du har øvet dig lidt, så kommer man til at se, så kan du få den over dig, og det kommer til at se sådan her ud. Nå, nummer 2. Der er mange, der bruger den her, det hedder stop og go, tror jeg. Hvis du løber, din modstander er her, og du løber, så kan du, fordi at så tror han, at du stopper op, bum, og så videre, og så bare løb. Så bliver han sat af. Nå, nummer 3. Hvis du er mod en modstander, så bare sådan her, bum, eller sådan hurtigt, så ser det sådan her ud. Fordi så tror han, at du går til den side, så har han allerede taget sit ben sådan her. Så gør du sådan her udenom ham. Så i alt ser det sådan her ud. Så, nummer 4. Hvis du gerne vil lære at jonglere, så en god måde at få bolden op på, det er en svær måde, men blæret måde, det er, så kan du gøre sådan her. Kan du gøre sådan her. Step 1. Jeg tror allerede, jeg har vist den i en video. Men det ser i hvert fald sådan her ud så. Step 1. Så step 2. Step 3. Og så ser det præcis sådan her ud. Så. 5. Det er ramme. Der er en god måde. Du skal spænde i de fodled. Altså sådan, I kender godt, når man klemmer sådan det, der klemmer sine fødder, eller tager sammen. Det skal du bare gøre sådan. Du skal pege dem nedad, og så bliver det et hårdt skud og præcist skud. Nummer 6. Hvad var det nummer 6? Nå ja. Nummer 6, det skal være, ja, jeg har en god en. Det er husmand. Det er bare nemt at finde det. Men der er mange, der bare gør sådan her. Det skal man ikke. Det er helt forkert. Du skal. Så man bliver sejket hele vejen til siden. Og så til den anden side. Så det ser sådan ud. Det er ikke så svært. Det kan næsten alle. Nå, nummer 7. Nummer 7, det er virkelig kun til dårlige. Det er bare det her. Altså, at lære at tage 10 jongleringer. Så det er 1, 2, 4, 5, 6, 7. Det er sådan, du skal ikke gøre sådan her ud over det hele. Du skal holde den ned ved dine fødder. Sådan her. 1, 2. Nå. Nummer 8. Nummer 8, det skal være, så tager vi lige en Rubik's Cube. Så stiller vi den herhen. Og hvis du gerne vil skyde, og du gerne vil fake et skud, så gør sådan, eller sådan noget, i den stil, bare sådan skyde forbi bolden. Så det ser sådan her ud. Bum, ikke? Nå, nummer 9. Nummer 9, den er lidt sværere. Det skal være sådan her. Det er, i starten skal du bare sådan her. Så stopper du den, og så til siden, og så igen. Så det ser sådan her ud. Fuck. Jeg mener, det ser sådan her ud. Bum. Nummer 10. Den er faktisk ikke så svær. Det er bare det her.
du tager bolden, du kan godt sætte den, hvis du ikke er så god. Det kan jeg ikke finde ud af endnu, og sådan sætte den. Så tager du den op, og så ligger den. Det der er godt, det er, at du gør dine hænder sådan her, så den kan ligge på din ryg, eller på din ark. Det var den her video. Hvis du godt kunne lide den, så gå herned og like og subscribe. God dag.